Hej Christine, det er Scott. Jeg vil gerne aflevere modul 4. Det kan vi lige skrive her. Vi skal jo tale lidt om DNA. Hvorfor ikke gå lige til sagen? Øhm, Menneskets arvemasse findes i cellekernen, og så mener også mitokondrierne faktisk har kromosomer også, eller i hvert fald noget arvemateriale. Men findes i hvert fald i cellekernen. I form af kromosomer, som er de her DNA-tråde, der er spundet rundt om nogle små proteiner, man kalder histoner. Og DNA og histoner udgør så til sammen kromosomer, som mennesket jo har 46 af, 23 par. Hvis vi ser lidt på molekylet udefra, så kan vi se, at det har en tertiær struktur som en alfa helix, der på midten er bundet sammen af basepar. Og hvis vi går lidt tættere på molekylet, så kan vi se, at sidekæderne er opbygget af deoxyribose-molekyler. Her der ligner det dog bare et saccharid, og fosfatgrupper. Og de her basepar, og sammen med en base, udgør deoxyribose og fosfat det, der hedder et nukleotid. Det som vi kan se, der er markeret her. De her baser, de pares efter baseparingsprincippet. Tymin og adenin kan pares sammen, og guanin og cytosin kan pares sammen. Man burde dog nok lige have markeret hydrogenbindingen mellem dem her. Hydrogenbinding, som jo er en relativt let brydelig kemisk binding i forhold til så mange andre, som f.eks. den kovalente binding. Bemærk sidekæderne, de er modsatvendt. Det har betydning for replikationen, som vi skal kigge nærmere på lige om lidt. Nu skal vi så snakke lidt om replikationen, og formålet med det her, det er at kopiere DNA, så DNA er klar til at blive givet videre under mitose og meiose, altså under celledeling. Det starter med, at DNA-helikase, som er et enzym, det kan vi se markeret på figuren her, det bryder hydrogenbindingerne mellem de her basepar. Det sted, hvor det sker, det kalder man en replikationsskaffel. Det giver jo egentlig også mening, når man ser på figuren her, at strengen ligesom bliver adskilt, sådan en gaffelform. Nu kan de to adskilte strenge, jo så bruges som skabeloner. Det er jo egentlig faktisk, hvis man følger baseparingsprincippet, så er det jo egentlig bare at fylde de nukleotider på, hvis baser passer til dem, der allerede er på strengen. Det sørger DNA-polymerase for. Det er den her, vi kan se her. Men for at den kan det, så er den nødt til at have en sekvens at starte fra. Og det er det, vi kalder en primer. Det er den første sekvens, der lægges i den nye DNA-streng. Og derfra, der bygger polymerasen nukleotider på enkeltvis. Simpelthen ved at fraspalte S-fosfat. Vi ved jo også fra ATP, at der ligger en masse energi i de her fosfatbindinger. Det er der polymerasen får energien til overhovedet at foretage og få energien til at lave den hydrogenbinding mellem baserne, der skal til. Og det gør den så, ved at få fosfatgruppen til at gå i forbindelse med OH-gruppen på 3'er-molekylet i deoxyribose. Altså, man kan egentlig, hvis vi kunne se, at der er
et oxygenmolekyle her. 1, 2, 3. Det er altså i den her binding, eller i det her C-atom på deoxyribosemolekylet, at polymerasen sætter en ny byggesten på. Og det sker jo fra 5'er enden mod 3'er enden. Og det betyder, at på den ene streng, der kommer der nogle huller. Det bliver så fyldt ud af DNA-ligase, som så også står for at lyne, lime strenge sammen, når de engang er færdige. Sætter de sidste nukleotider på. Og nu skal vi jo så til at snakke om proteinsyntese. DNA har jo også andre egenskaber end bare at kopiere sig selv under celledeling. Hvis vi kigger nærmere på DNA-strengen og baserne, så findes der det, der hedder tripletkoder, også kaldet codons, som er 3 baser i træk. Sådan 3 baser, altså et codon, koder for en bestemt aminosyre. Hvordan det her bliver til en aminosyre, jamen det sker i 2 trin. Det første, det er transkriptionen. Der findes et enzym inde i cellekernen, der hedder RNA-polymerase. Og transkriptionen initieres af, at der på en af DNA-molekylets 2 strenge, den streng, der hedder den kodende streng, der findes der det, der hedder en promoter, som er en bestemt kode på den kodende streng. Og det er TA. Det burde måske egentlig lige have været med her, faktisk. Men det er altså det, der sætter det her enzym i gang. Det bruger så den anden streng af DNA. Det er den streng, der hedder skabelonstrengen, som den kopierer på den måde, at den parer de komplementære baser ind til en enkeltstrenget RNA, der kaldes messenger-RNA, en RNA-streng. Og RNA er lidt forskellig fra DNA. For det første en enkeltstrenget, for det andet så er saccharidmolekylet ribose i stedet for deoxyribose. Og så mest karakteristisk, det er jo nok, at thymin ikke indgår i RNA, men derimod basen uracil. Den her RNA-streng, det er jo faktisk ikke mRNA, det er pRNA, primær RNA, som produceres i første omgang. Det er kun dele af den her primær DNA, som skal bruges til at lave den færdige aminosyre. Den her RNA, den er faktisk delt op i det, der hedder introns og exons. Og introns, det er codons, som skæres fra, og exons, det er codons, som så samles til det RNA, der hedder mRNA, som er messengers RNA. Og det er så det, der koder for den endelige aminosyre. Den her mRNA, den sendes så ud til et ribosom, som glider hen over den. Og det er i ribosomen, at translationen foregår, altså overskrivningen fra codons til aminosyre.
Og det sker ved, at der er et hjælpemolekyl, der hedder tRNA, øhm, som kan binde aminosyrer til sig. Øhm, og de her tRNA-molekyler, de er funktionsspecifikke, hvilket vil sige, at de binder, at et bestemt tRNA-molekyl binder en bestemt aminosyre. Øhm, I den modsatte ende af, hvor den her aminosyre binder sig, har tRNA et antikodon, som er komplementær til baserne på mRNA-strengen, altså på de codons, der findes på mRNA-strengen. Hvilket vil sige, at de altså binder sig til mRNA-strengen, som den passerer igennem. Ribosomet, og det gør så, at aminosyren, den binding mellem aminosyren og tRNA'et brydes, og der dannes en binding, en peptidbinding i aminosyrekæden, og der dannes det, der kaldes et polypeptid.